at ledelsen har bedt mig om at holde et oplæg om grøn effektivitet. Og som I kan se heroppe, så startede jeg mit mere grundlæggende analysearbejde i det her program, Pixeline. Og der fandt jeg faktisk ud af, da jeg sad her og lavede nogle undersøgelser den anden dag, at det viser sig jo, at grøn og effektiv faktisk skulle i den samme bøtte, når ordene skulle sorteres. Og så tænkte jeg, her er en nærmere sammenhæng, en nøjere sammenhæng, som vi må kigge på, og hvor der rent faktisk er et mere grundlæggende teoretisk apparat, som vi kan gå ned i. Og det vi kender, det er jo den her The Behaglian Distance Model, og The Behaglian Distance Model siger, es gibt verschiedene Mächte, die beim Zustandekommen der einzelnen Regelungen wirksam sind. Das oberste Gesetz ist dieses, das geistige Zusammengehörige auch eng zusammengestellt wird. Og det betyder, altså på godt dansk, at de ting, der står tæt sammen, de hører også tæt sammen. Og så er det, jeg siger, grøn effektivitet har vi virkelig noget med, at sige, at grøn i virkeligheden er effektiv. Og hvis vi så kigger ned på det mere empiriske grundlag for det, så kigger vi for eksempel på managementområdet, og der har vi eksemplet med golf. En golfbane er jo sådan et stort grønt område, og vi ved jo, at der er jo ikke nogen beslutninger, som ikke træffes mere effektivt end på en golfbane. Også inden for sundhedsområdet, der siger vi jo, at grønt er godt for øjnene. Det er fuldstændig indbygget og indlysende sandhed. Og vi kender det jo også fra kaninerne. Der er jo ikke noget, der er mere effektivt end de små knallere. Inden for politik, der er grøn jo liberalismens farve, og der er vel ikke noget, der er mere effektivt end den nuværende regering, og ikke mindst dens integrationspolitik, hvor hastigheden på antallet af integrationsminister må siges at være meget effektiv. Så jeg tror godt, at jeg på den baggrund faktisk vil ende med at kunne sige, at med største sikkerhed, grøn er effektivt.